Hej så alle sammen, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal, hvor vi skal spille noget mere Farming Simulator. I dag, der bliver afsnittet lidt anderledes, fordi jo, jeg tjener penge, jeg kører på min egen gård, eller jeg er inde på min egen gård, men det jeg gerne vil vise jer, det er egentlig, hvor meget det egentlig kræver, for at man kan presse baller. I det her tilfælde, så er det jo høballer, og det er de opgaver, man ligesom får, men det er samme ting, du skal bruge mange af de samme ting, hvis du selv skal presse høballer. I sin tid. Det er selvfølgelig, hvis du bare vil presse halmballer, så er det noget helt andet, men høballerne, der kræver det rimelig meget udstyr, så derfor så tænker jeg, det kunne måske egentlig være meget rart for jer derude at se, hvad det egentlig kræver, hvis I nu overvejer, skal vi til at presse høballer, fordi det er nemlig ikke bare at købe en græsslåmaskine, som jeg jo øvrigt har på min gård, og så tilføje en ballepresser. Det kræver meget mere, og det vil jeg lige kigge på her i videoen, hvor vi kommer til at køre lidt med alle redskaberne for en af naboerne, så det er jo både dele. Men ja, lad os springe ind i gameklippet, så I kan få lov til at se, hvordan det hele foregår. Ja, så vi kommer ind i spillet, og her der har vi simpelthen dagens mission. Det er, at vi skal presse baller for hende her, Lonnie Farber her. Og det kræver en masse udstyr, som vi så låner, fordi at det eneste udstyr, jeg har selv, det er det, der hedder slå græs med, og det kommer man sgu ikke langt nok med, så ja. Vi låner alt udstyret, og så står det og venter på os nede ved butikken hernede. Men inden vi kommer så langt, så er det lang tid siden, vi har kigget til Otto. Så Otto, han skal da lige have noget mad. Otto, han nåede sig lige at rende væk, så skal vi ikke lige prøve at se, om vi ikke kan få lukket ham hen. Og det kan vi så heldigvis godt, fordi han spawner lige ud af det blå lige der, Otto. Og så går han ellers hen og spiser. Så tager vi simpelthen, det skal jo gøres realistisk det her. Det plejer jeg ikke at gøre, men vi teleporterer ikke lige i dag. Så vi tager simpelthen lige og tager John Deere, ATV, den kæmpe ATV'en her, og så smutter vi lige ned til shoppen, hvor vi kan se alt udstyr, vi skal bruge. Det simpelthen står lined op her, og den blå Valtra, som han holder klar til, at vi kan tage den. Så vi parkerer simpelthen vores lille John Deere lige her, så har vi kørt John Deere i dag. Det er også det eneste John Deere, jeg gider at køre i dag der. Og så hopper vi simpelthen ind i den her Valtra N 174, og så skal vi så til at slå noget græs, men fordi vi skal nå så meget i dag, og fordi vi skal bruge så mange redskaber, så bliver det selvfølgelig kun små klip med tingene. Men lige nu så tager vi bare lige græsslåmaskinen på den første, der er det sådan en af dem, som jeg selv har derhjemme. Og så kan man så sætte udstyret her bagpå også. Og så kører vi ellers. Så vender vi ellers sluden over mod marken, hvor vi skal til at slå noget græs, og det går vi så i gang med her. Og som vi kunne lægge mærke til, så er det kun den ene side, der bliver slået græs i, og det er simpelthen fordi, jeg er kommet for tæt på kanten. Altså det er noget, jeg er lidt ked af. Det er, at det ikke er afmærket ordentligt, hvor markerne går til. Og her vil jeg kunne se, at her når jeg faktisk ikke engang slå noget græs. Kun en lille bitte smule ud i kanten, men det er simpelthen fordi, at nu er vi kommet til det punkt, hvor marken ikke gik til længere. Og som I kunne se dengang, jeg lige kiggede bagud, at oppe i toppen, der havde den slået græsset, og sådan noget, men ja, det er noget rod. Altså, jeg ville gerne have haft, at der var større afgrænsning på tingene, sådan, så det var til at have mere med at gøre. Men sådan er det desværre ikke, så derfor så kommer man til at også skal gøre tingene på den her måde i en gang imellem. Men nu er vi i hvert fald færdig med at slå græs, så jeg vil køre tilbage til, hvad hedder det, shoppen. Der kommer lige en SUV der, det kunne godt ligne, der kom lige en bil der godt kunne ligne min fars Master, så derover. Og så kører vi ellers tilbage til shoppen og tager det næste, vi skal bruge. For det næste, vi skal bruge, det er simpelthen den her høvænder her, der står her, lige mellem ballepresseren og ballevognen. Og høvænderen, det den gør, det er jo simpelthen, at den vender græsset, sådan så det bliver tørret. Og i virkeligheden selv, der går nogle dage, inden det blev til hø, men her i Farming Simulator, der sker det jo bare her omgående, så det er jo egentlig meget godt. Men jeg tænkte lige, jeg har nemlig oplevet nogle problemer med de her traktorer og diverse redskaber, så derfor så tænker jeg lige, at vi tager lige frontvægten på, så i hvert fald på den sikre side, og så vender vi ellers snuden over mod marken, sådan så vi kan komme i gang med det næste. Og her kan vi simpelthen se, der holder vi er klar og skal til at i gang med at vende det her. Og som jeg sagde, så har jeg oplevet nogle problemer. Ikke så meget med de her små redskaber, men den her mark specielt,
den er meget stejl, så derfor når man kommer længere op, jamen så er det bare noget rod med hensyn til til antallet af traktorens hestekræfter kontra det den skal trække, så der går det meget langsomt, men det er heldigvis ikke så stort et problem lige med den her høvænder, så ja, lad os forvente noget hø, sådan så vi kan komme videre til det næste, og vi kan jo så se, at det går jo meget godt, og det går faktisk så godt sådan, så nu springer vi lige over til der, hvor vi er ved at være færdige, og vi kan igen se, at der er noget overlap her, men det er bare sådan, det er simpelthen er nødt til at være, fordi ja, det er noget rod, og vi kan vel, jeg ved faktisk ikke engang, om den tager det hele og vender, nej, det kan I se, hvis I kigger, der er et spor, hvor jeg egentlig har kørt og kunne få lov til at slå græs, men hvor den ikke kunne, hvor den nægter at vende det. Og det synes jeg, det er lidt synd, fordi det vil også gøre, at man kan se, at der ligger stak af halm eller af hø rundt omkring. Og det er jeg ret ked af. Det ser frygteligt dumt ud. Men nu har vi i hvert fald vendt stort set alt det, vi kunne, så er det til det ned og hente det næste redskab, hvilket er den her. Og den her, det er, skal vi kalde det, en høsamler. Den samler det simpelthen. Ja, det går da også ud fra, at den kan bruges til halm i øvrigt. Halmstrå, hvis det skulle være det. Men den samler det. Så skal vi have den spændt på, og så begynder vi ellers at køre over til marken, så kan I få lov til at se, hvad det egentlig er, jeg mener med det her. Med at den samler det. Egentlig et meget smart redskab, fordi i stedet for bare at køre oven i hinanden, jamen så kører man oven i det. Eller i stedet for bare at køre frem og tilbage med ballepresseren hele tiden, så kører man med den her maskine og får det ligesom stakket op, sådan så det kommer til at ligge sådan i nogle meget, meget få rækker. Jeg kan afsløre så meget, at lige med den her, der nåede jeg op på, 5 rækker, tror jeg, der endte med at ligge. Plus der så var noget, jeg havde misset, som så ligger midt i det hele, men det kan vi jo få lov til at se på det næste billede, tænker jeg faktisk egentlig. Ja, og her kan vi igen se, at der er masser af det der ude i siden, jeg simpelthen ikke kan få fat i. Det er, jeg har sagt det før, og jeg siger det igen, det er meget ærgerligt. Men nu har jeg taget alt det, jeg kunne, og så tager vi simpelthen lige og henter ballepresseren, og så har vi hentet det, som jeg har set mig gøre en del gange, både i Farming Simulator 19. Nej, der har jeg ikke set mig gøre det, men i Farming Simulator 2017, eller 17, der så I mig i hvert fald presse baller, og jeg tror måske, at jeg har gjort det her. Nej, det har jeg ikke. Nej. Det har jeg ikke. Men det er jo ganske simpelt, det er bare at holde sig oven på det her, de her rækker her, og så er den heldigvis god nok til at samle det hele op, sådan så man lige kan få taget de sidste baller, eller få presset ballerne, og kan komme videre til det næste. Det næste, som jo naturligvis er, at vi skal have samlet ballerne op, så derfor så kører vi hen og afleverer ballepresseren, og så tager vi simpelthen den her dejlige græsopsamlervogn. En græsopsamlervogn, der efterhånden er blevet fast i inventar i de her Farming Simulator spil, men i starten, der var de godt nok, der var den ikke fast, der skulle man have den som som en mod, så vidt jeg husker. Nej, jeg tror faktisk, at den var der. Også hjælperen, dengang jeg spillede det. Så det var lige noget roligt, jeg fik sagt igen der også. Men ja, vi samler simpelthen lige den første ball op, og så kører vi over til at tage den her ball. Den er smidt lige lovligt tæt på vejen, synes jeg selv. Og sådan noget. Men ja, jeg vil samle ballerne op, og så når jeg har fået fyldt den her vogn med baller, så skal vi simpelthen op og have solgt ballerne, og så regner jeg med, at vi skal tilbage og hente nogle flere, for jeg tror ikke, der kan være 16 på sådan en liste, så jeg regner ikke med, at jeg kan have det hele på én omgang, eller det er næsten sikker på, at jeg ikke kan. Det kunne jeg heller ikke, fordi her har vi de første 16 baller, og så lad os se, hvor meget er det lige svarer til, når vi får det solgt. Heroppe på, det er jo så oppe ved laden, der hvor man kører forbi min gård for at komme derop, og jeg kan så sige, at det var 80% af marken. Så tilbage hen de sidste par stykker, og så forhåbentlig, vi krydser lige lidt fingre for, at der er lidt ekstra, sådan så vi kan få tjent en lille håndøver ekstra. Det er jo som regel sådan med de her opgaver, at det er en vis procentdel af det, du skal hente og sælge, og så er der en vis procentdel af det, som du selv får belønning for. Og her kan vi se, at jeg får lige omkring 3.000 kroner, så det er jo både det er jo rigtig fedt, fordi de bliver selvfølgelig lagt oven i de her lige under 5.000 kroner, som jeg fik for jobbet, når jeg også skulle leje maskinerne. Så her står vi simpelthen og kigger på de fine maskiner, vi har fået lov til at lege med i dag, og så går vi simpelthen herind og collecter det, vi skulle have for det. Så det er jo både dejligt, og så går vi simpelthen så går vi lige med det samme over og betaler
10.000 tilbage, sådan så vi har styr på det. Og ja, det lykkedes mig også at betale 10.000 tilbage i sidste uge, så det var jo fint nok. Jeg arbejdede rigtig hårdt for det, så det går godt med det her med at betale tilbage. Og lånet, det er jo faktisk helt nede på 160.000, så det er jo næsten ingenting. Men ja, det var alt herindfra. Tilbage til studiet. Ja, så fik I set det, og så jeg håber, I kunne bruge det til noget. Jeg håber, I kunne bruge gennemgangen af, hvad man skal med de forskellige, forskellige redskaber, sådan så I derude er klar til at beslutte, om I skal presse, eller om I skal satse på, på hø, eller om det er bedst bare at lade være, fordi det kan ende med at blive en, en dyr forretning. Der er så den med, at forretningen kan faktisk blive rimelig god for jer, hvis, eller kan måske blive rimelig god for jer, har jeg hørt, hvis man selv går ind og køber det her udstyr, sådan så man kan, ikke skal lege udstyret, som jeg skulle, til når jeg skulle presse baller fra naboerne, eller fra nabokronen, men det er ligesom op til jeres vurdering. Nu har I set, hvad for noget udstyr man skal bruge, og man kan faktisk også lave andre baller, hvor man så putter det her plastik, så laver man dem om til installage, så putter man plastik rundt om, og så forholder det ind i selve ballen. Det kan man også godt lave, men, og det kan man også godt få nogle opgaver, men man ikke lige den der. Men ja, jeg håber, I nåede videoen, og jeg håber, I vil se med igen på, på søndag. Hvis I gerne vil vide, hvornår jeg lægger en ny video op, så husk, like, subscribe og spark mig i klokken der, så skal det nok gå alt sammen. Og når I så har gjort det, så vil jeg gerne sige tak for I så med, og vi ses på søndag. Hej hej.